Ja, i Bibelen der læser vi, at Jesus var nødt til at forlade jorden for at give plads til talsmanden, som så skulle være hos os altid. Og kort efter så havde vi pinsen, hvor vi fik Helligånden. Jeg vil gerne høre, hvordan Martinus ser på det. Jo. Hvordan Martinus ser på det her med Jesus og Helligånden, der ser Martinus jo sådan på det, at der er et forsynsprincip, som planlægger en undervisning. I skolen så har man først, anden, tredje klasse, man har grundskole og gymnasium og universitet. Man har en planlagt undervisning, og der har været en planlagt undervisning for denne planet. Og en del af denne første, anden, tredje klasse, det har jo så været det gamle testamente, det nye testamente og det tredje testamente. Det er ikke noget, der opstår tilfældigt. Det er planlagt fra åndelig side, og lige på det rigtige tidspunkt, det er jo ligesom en skole, de må jo ansætte en lærer, hvis de mangler en i gymnasiet eller grundskolen, så må man jo sørge for, at der er en lærer der, når eleverne har brug for det. Og derfor inkarnerede Jesus på det tid, han gjorde, fordi at der var menneskene modne til en ny verdensimpuls. Og Jesus' mission, det var at være model på det fuldkomne menneske. Alt det, Jesus sagde, det var sandhed, og han opførte sig korrekt og kærligt i alle henseender. Og så siger Jesus noget om sin genkomst. Og det er jo især i Johannes evangeliet. Og hvis jeg ikke husker meget galt, så er det i 14. og 16. kapitel, hvor han går meget ind på sine profetier om sin genkomst. Og det skriver Martinus rigtig meget om. Hvis du vil læse om det, så kan jeg anbefale dig den her bog, det hedder Det tredje testamente, den intellektualiserede kristendom. Og det var den bog, som Martinus skrev på de sidste 10 år af sit liv. Og han fik en meget stærk impuls 10 år før han gik over på det åndelige plan, altså da han var 80 år, om at han skulle lægge symbolbøgerne til side, og så skulle han gå i gang med at skrive en bog, der skulle hedde Det tredje testamente. Nu er det på tide, hvad folk ude i verden får at vide, hvad det er, vi sysler med her i Skandinavien, hvad det er, vi arbejder med. Og det var jo så altså intet mindre end altså kristendom i intellektualiseret form, i videnskabelig gjort form. Og i den bog skriver Martinus rigtig meget om, at talsmanden, den hellige ånd, er ikke en person. Og han skriver, at Jesus vil ikke komme igen i form af en person. Og Martinus argumenterer med, at Jesus siger selv om sin genkomst, at i de sidste tider vil der komme mange falske profeter. Hvis de siger, jeg er i kamrene, der tro det ikke. Hvis de siger, jeg er i ørkenen, der går ikke der ud. Og Jesus genkomst, Kristi genkomst, skulle ske i form af talsmanden, den hellige ånd, altså i form af en ånd. Og så argumenterer Martinus, hvad er ånd? Jamen ånd, det må jo være åndsvidenskab, det må jo være sandheden. Det vil altså sige, at Kristi genkomst sker ikke i form af en person, men i form af en åndsvidenskab. Og Martinus gik meget ind på det, da han holdt sin 89-års tale og sin 90-års tale. Og de har været trykt i Kosmos flere gange. Og der siger han jo så altså meget direkte, også i bogen, Den intellektualiserede kristendom, at hans åndsvidenskab er opfyldelsen af den bibelske profeti om Kristi genkomst i form af talsmanden, den hellige ånd. Så det må man sige. Og han sagde jo, når den her bog kom ud, så ville det jo lyde et ramaskrig. Tænk, for hvis Martinus selv havde levet, så vil jeg da sige, det må da være noget, der påtrækker journalisternes opmærksomhed, hvis man siger, mit værk, det tredje testamente, det er opfyldelsen af profetien om talsmandens komme. Det er opfyldelsen af profetien om Kristi genkomst. Hvis der ikke forsynet har en anden plan med mig, og det havde forsynet så også. Og den bog kom ikke ud i Martinus' egen levetid, men han fik udgivet det tredje. Han fik udgivet livets bog med ny titel, Det tredje testamente. Og det har Martinus selv sørget for, lige før han døde. Han døde i marts 81, og da han lavede aftale med Borgens forlag om, at bogen skulle ud, og den kom så altså ud i november 81, et halvt år efter, der blev titlen Det tredje testamente søsat. Men så skulle der gå 23 år, inden Martinus' efterladte manuskripter, som forklarede med hvilken ret eller hvilken begrundelse, han kaldte sit værk for Det tredje testamente. Og i mellemtiden havde man så vendet sig til titlen Det tredje testamente, for det var jo bare genudgivelsen af en gammel bog, livets bog, så det gav jo ikke noget ramaskrig. Og i mellemtiden, så kan man jo se på Google, i de 23 år, der er gået siden da, eller nu er det jo gået mange flere år, at så er der mange, der har deres tredje testamente, og the third testament, the
La Troisième Testament, så nu vækker de ikke nogen særlig opsigt. Så på en eller anden måde, så gik det jo meget stille hen. Men Martinus mener helt afgjort altså, at den hellige ånd må være en symbolsk udtalelse for åndsvidenskab.